Den kan flippe, den kan lippe, og den kan trylle. Okay, men først så skal vi lige se på, hvad den kan. Den kan flippe og lippe, har vi sagt, men jeg vil nødt til at sige det igen. Den er simpelthen så overdrevet. Okay, ja, hej Bamse, jeg vil godt have en pude. Åh, tak Bamse, tak for puden. Ever do that flop. Kasper, er du okay? Kasper, sig noget. Ever do that flop. Yay! Hej, og i dag skal vi se, hvordan et SFO-barn reagerer på den her bamse. Ja. Og forresten, hvis du gerne vil have sådan her derhjemme, så skal du af med 700 kroner. Så. SFO-barn? Ja. Værsgo. Hvad kan du gøre? Det kan gøre alt muligt. Det kan flippe og nippe og alt. Nippe! Bamse Lamse! Der er så! Bamse Lamse! Hvor meget koster den? 700 kroner. Okay. Ja. Okay. Og det var så det. Det var sådan, at et SFO-barn reagerede på den her bamse. Nå, det er faktisk det. Som du nok har hørt, så kan du få den til kun 200 kroner, og den kan stadig flippe og nippe og alt det der. Og hvad fanden? Hvad vil du? Må jeg gerne få min Bamse Lamse? 200 kroner! Nej! Jeg har aldrig! Jeg har godt ikke troet, det var svært!